into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg igen fået besøg af en journalist. Han arbejder til daglig på Familiejournal, og vi kan også se ham rundt omkring på internettet i forskellige videoer, hvor han synger dansktop-sange sammen med nogle af vores kendteste dansktop-musikere. Hans navn, det er Johan Isbrand. Velkommen til, Johan. Tak skal du have. Og det er dejligt at se dig igen. Vi fik snakket en del i sidste uge, men vi kunne ikke nå det hele, så derfor blev jeg nødt til at invitere dig ind endnu en gang. Men jeg håber, du kan huske, hvor vi kom til. Det går nok. Så de her bands, er det stadig egne sange, I først og fremmest optræder med, eller sniger der så også coversange ind? Meget få coversange. Stort set altid vores egne og vores egen stil, fordi det var det, vi synes der var sejt. Vi synes ikke, det var så sejt at spille covermusik. Altså, så skulle det være et eller to meget specielle numre. Altså der med East Brands, der kan jeg huske, at vi tog Fire med Walkers. Den tog vi på repertoireet, fordi at vi kom i tanke om den en aften, og så synes vi, at det kunne være rigtig sjovt at tage den op. Og så skrev vi ind til Hi P3 og ønskede den. Så optog vi den på bånd og lyttede den af. Og så var der den her store drøm. I ville gerne have en pladekontrakt. Og hvad gjorde I så for at få det? Der optog vi jo demobånd jævnligt, som vi så sendte til pladeselskaberne. Og hvordan gik det? Ja, det gik jo ikke, kan man sige. Altså, der var mange om budet, og det var måden ligesom at slå igennem på, eller få hul igennem på dengang. Og der blev jo sendt tusindvis af demobånd til de pladeselskaber. Der var nogen af dem, der var sådan meget sådan venlige og sådan opbyggelige i deres svar, som ligesom sagde, det her det er rigtig godt, men I kunne prøve at gøre sådan og sådan næste gang. Og det er jo sådan noget, som holder modet oppe på en, når man er sådan en wannabe pop musiker, popstjerne. Og der var jo blandt andet Kalle Sand, som i dag skriver tekster til for eksempel Dario. Han sad på Harlequin Records, og han er en af dem, jeg husker fra den gang, som altid gav et positivt svar tilbage. Altså om, hvordan man kunne forbedre det eller gøre det bedre, så der var større muligheder næste gang. Ja. Ja. Og du gav ikke op. Du blev med at synge og spille, men på et eller andet tidspunkt, så får du mulighed for at skrive for et blad, der hedder Jam. Og hvornår sker det? Ja, det sker jo så også en gang i 80'erne. Der er vi så henne i slutningen af 80'erne, hvor at jeg får lov til at det er jo sådan et blad, der bliver lavet på dengang hed det Rytmeposten, nu hedder det vist bare Posten, et musiksted i Odense. Hvor det her blad Jam blev lavet. Og der mødte jeg bare op til et redaktionsmøde, tror jeg, ligesom alle de andre gjorde. Det var jo frivilligt arbejde, når man sidder og laver sådan et blad, fordi man er interesseret i musik. Og så fik jeg lov at skrive nogle anmeldelser og nogle interview med andre musikere. Og det var jeg rigtig glad for. Og men havde også, du søgt nogen, eller var det fordi, du havde interessen for det, at du tænkte, nu går jeg ind og spørger, om de ikke kan bruge mig? Det var, fordi jeg havde interessen for det. Og så mødte du bare op, og så lyttede efter, hvad de andre sagde, og bedte ikke med noget? Ja, fordi det var jo ikke noget, vi fik penge for. Det var jo bare... vi fik nogle gratis CD'er, et eller andet, ikke? Men det var bare noget, vi gjorde for fornøjelsens skyld, fordi vi var glade for musik. Og du har altid været glad for at skrive, det har du været lidt inde på før. Altså, det er selvfølgelig først og fremmest været stil i skolen. Senere hen blev det så, at du skrev tekster til de her sange, som I så lavede. Men det med at lige pludselig skulle til at lave interviews med folk, det må have været nyt. Det var nyt, men jeg fandt ud af, at det var sjovt. Og jeg fandt ud af, at jeg var ret god til det. Og det var noget med, at jeg tog nogle notater. Jeg sådan skriblede lidt ned, mens at jeg snakkede med folk, og så kunne jeg huske bagefter,
sådan ret godt faktisk, hvad de så havde sagt. Så det gik meget nemt. Og du havde ikke brug for en diktafon eller noget? Nej, det har jeg næsten aldrig brugt i min karriere som journalist. Måske 2 gange, hvor det har været nødvendigt, og hvor jeg er blevet rådet til det. For eksempel i min praktiktid på Ugebladet Søndag, der skulle jeg interviewe Søren Gericke, og der fik jeg at vide, at det nok var en god idé at optage samtalen. Og det var jeg meget glad for bagefter, fordi han snakker jo meget hurtigt og fortæller 3 historier på en gang og sådan noget. Så der var jeg glad for, at jeg havde det på bånd. Men ellers, så synes jeg generelt, det tager alt for lang tid, hvis man skal optage det på bånd, og så høre det igennem flere gange bagefter og finde ud af, det er meget nemmere, hvis du tager, i hvert fald for mig, hvis du tager notater, og så kan du lige hurtigt overskue dem og se, hvad der passer sammen i en logisk rækkefølge, når du skal skrive. Men det er jo noget, man lærer på Journalisthøjskolen. Det havde du formodentlig ikke lært på det her tidspunkt, så der må du sikkert skrive på en lidt anden måde, da du skulle tage notater. Men det her, det giver dig blød på tanden til, at du måske skal lægge det der med popsanger lidt i baggrunden, og så finde på noget nyt. Ja, altså på den måde, at vi fik jo aldrig pladekontrakt i nogle af de der konstellationer, som jeg var i musikalsk. Jeg har været med til at vinde nogle talentkonkurrencer, og også været med til at vinde en talentkonkurrence over Trine Dyrholm en gang, en talentkonkurrence i Tarup Centeret i Odense. Men, det er godt gået, for hun er fantastisk sammen. Ja, hun var ikke ret gammel dengang, men stadigvæk. Det er sådan lidt cool at have. At kunne sige, at man har vundet over Trine Dyrholm. Du har ikke lavet interview med hende, så du kunne minde hende om det? Nej, men jeg har, altså, hun giver ikke ret mange interview. Nå. Det bryder hun sig ikke ret meget om, så hun gør det kun i nogle få situationer, nogle få interview, hver gang hun har lavet en film eller et eller andet, og så vælger hun nogle andre blade og gør det til en sådan et folkeligt, et som familiejournal. Men jeg har fulgt hende altid, kan man roligt sige. Men tilbage til, at du faktisk vandt talentkonkurrencen og fandt ud af, at det der med at være popmusiker, det kunne man måske leve knap så godt af, som måske det at vælge journalistvejen. For hvad er det, der gør, at du kaster dig over og tager på journalisthøjskole? Det var altså det, at jeg skulle finde en levevej, altså noget jeg kunne leve af, og det kunne jeg jo ikke af musikken. Og så havde jeg jo så fundet ud af, at jeg var god til at skrive, og faktisk så kunne jeg jo meget af det der, som man lærer på skolen, det kunne jeg allerede. Hvor gammel er du på det her tidspunkt, Johan? Altså der taler vi, der starten af 90'erne, Så der har jeg jo været, i slutningen af 20'erne, og sådan havde gået rundt i nogle år og prøvet på det der med musikken. Du havde forfulgt drømmen, ja, må man sige. Men der skal jo brød på bordet, og jeg ved ikke, om du på det tidspunkt, du er jo gift i dag og har en søn også, men jeg ved ikke, om du allerede på det her tidspunkt havde sat dig i fast forhold, så der var andre pligter, såsom husleje og alt muligt andet, man skulle tage højde for, at det var med til at trække dig i retning af journalistikken? Altså, det var jo det der med, at man skal jo ligesom finde en vej, ikke? Man skal jo finde noget, man er god til, og som man kan have som sit arbejde, ikke? Og jeg boede på, da jeg flyttede til Aarhus, boede jeg på et 14 kvadratmeter værelse, ikke? På sådan et tagværelse, hvor jeg delte køkken med en anden studerende. Så det var mindre forhold, kan man sige. Det var det. Men du har fast besluttet på, at nu skulle du altså være journalist, og set her i dag, ja, så er det da en ganske fornuftig beslutning. Det her med at komme på Journalisthøjskolen, der er mange, der vælger at sige, at vi går i
Vi går i retning af dagbladet. Vi skal ud på dagbladene, vi skal ud og lave afsløringer, vi skal lave sensationsjournalistik, hvis vi i hvert fald skal på Ekstrabladet, eller også skal vi på Berlingske, og så skal vi lave undergravende journalistik omkring de politikere eller de der erhvervsfolk, der ikke kan opføre sig ordentligt. Men det var ikke den vej, du gik. Nej, altså jeg havde jo den idé fra starten, at jeg ikke var så vild med at lave nyhedsjournalistik, at jeg gerne ville lave underholdning. Og jeg havde meget en idé i starten om, at jeg gerne ville på tv faktisk. Fordi at det var ligesom der, man var, hvis man virkelig skulle ind for underholdningsjournalistikken. Det blev så ikke til noget. Og når du siger tv, bare for at få det på det rene, er det i redaktionen på et tv-program, eller var det foran kameraet? Der forestillede jeg mig, at det var som studievært, ikke? Og i det hele taget også at komme til at beskæftige mig med musikere, skuespillere og mine interesser, som var musik, selvfølgelig først og fremmest, og også film og tv-serier og den slags, og interviewe de mennesker, der havde med de ting at gøre. Det var sådan noget, jeg gerne ville. Og forsøgte du at komme i praktik på DR for eksempel, eller på TV2 på det her tidspunkt? Jeg forsøgte at komme i praktik på de få tv-steder, der nu var dengang. Det var ikke så mange. Og det lykkedes så heller ikke. Men jeg var så heldig at så få et praktikantjob på Ugebladet Søndag. Og så blev jeg meget grebet af ugebladsverden, og Søndag, det var dengang et familieugeblad, lidt som Familiejournal er stadigvæk, men Søndag er mere skiftet i retning af dameblad. Men der kom jeg jo til at lave alle de ting, som jeg gør nu egentlig, som både var interview med almindelige mennesker, men i særdeleshed også med underholdningsbranchens folk. Så på den måde udfyldte det lidt den rolle, som du havde drømt om at skulle have haft på tv? Ja, det gjorde det jo faktisk. Og dog, så må man sige, at det er jo ikke helt det samme, som hvis du havde været foran kameraet på tv og lavet de interview, for her skulle du jo stadigvæk skrive. Men det med at skrive, det har vel også altid været en lidenskab, eller man kan også bruge det flotte ord, passion for dig? Jeg ved ikke, om selve det med at skrive er en passion for mig. Altså, jeg bliver meget glad for resultatet som regel. Det kan godt være en hård vej dertil, ikke? Men jeg er grundig, og jeg ved godt, hvornår det er godt. Og jeg arbejder med tingene, indtil de sidder i skabet. Og så er jeg altid meget glad for resultatet bagefter. Jeg kan godt sådan beundre mine egne værker, mine egne artikler, ikke? Og jeg klipper dem faktisk stadig ud og sætter dem i ringbind. Også selvom det er helt, uddateret i dag, hvor vi i den elektroniske verden, vi lever i, så stadigvæk klipper mine artikler ud af et blad og sætter dem i ringbind. Men det gør jeg, fordi jeg er jo sådan lidt forfængelig, og jeg kan godt lide at så kigge på mine resultater af mit arbejde bagefter. Men Johan, Ugebladet Søndag, det gav dig blod på tanden til ligesom at ville være ugebladets journalist. Da du så skulle til at finde dig et sted at være, var det sådan så Familiejournalen, som det hed dengang, var det eneste sted, du søgte hen, eller prøvede du også nogle andre først? Faktisk så søgte jeg ind på alle alderbladene, det vil sige også Billedbladet og Se og Hør. Alle alderbladene, fordi at jeg var sådan set frisk på det hele. Og det var så bare Familiejournal, der havde et ledigt journalistjob. Jeg var til en samtale, og der var dengang var jeg den unge journalist. Det er alligevel nogle år siden. Det er 23 år siden. Der var en fyr på min alder, som havde forladt bladet, og der var sådan set et ledigt job til mig, fik jeg at vide. Og de havde også set, hvad jeg havde lavet som praktikant på søndag, og det synes de var godt. Men den daværende chefredaktør, Anker Svendsen Thune, han sagde, at jeg kunne da starte med at skrive nogle prøveartikler. Og det var så fint. Så ringede han til mig nogle uger efter og sagde,
jeg må hellere ansætte dig, inden der er nogen andre, der gør det. Og så ansatte han mig. Det var så fordi, at chefredaktørerne, de dengang, de sad og spiste frokost sammen hver dag i en særlig frokoststue. Og der havde han hørt fra redaktørerne fra både Se og Hør og Ude og Hjemme på det tidspunkt, at de ville have mig til samtale. Og det ville han alligevel ikke risikere, at de løb med mig, så han skyndte sig at ansætte mig. Så den interne konkurrence gjorde, du fik et job hurtigere? Ja. Det er jo en fantastisk historie. Nu er der jo stor forskel på bladene inden for alder, på målgrupperne i særdeleshed. Og hvad ville du have gjort, hvis du var havnet på et blad som Se og Hør for eksempel, der var er kendt for at gå lidt mere til den, end man gør på andre blade? Vil du også kunne have været den form for journalist, der skulle ud og grave ting og sager op om de kendte? Nej, det tror jeg ikke, jeg havde sagt. Jeg tror, jeg ville have synes, det var sjovt, og jeg tror også, at jeg ville have været gået all in på det, som man siger. Og det kan man så sige i bagklogskabens lys, at det var rigtig godt, at jeg ikke kom der, fordi der har jo så været Se og Hør skandalen, som den blev kaldt, og alle de ting, der er sket på det område, det kunne jo være gået grueligt galt for mig, hvis jeg var kommet på Se og Hør dengang, og så var fortsat af den vej, sådan den lidt grænseoverskridende vej. Så det var et stort held på flere måder, at jeg jo kom på Familiejournal, hvor jeg med det samme fandt ud af, at det både var et hyggeligt sted at være, og ikke mindst et sted, hvor man altid sørger for, at folk er glade og tilfredse, og hvor man behandler sine interviewpersoner godt og spreder glæde i det hele taget. Når nu du siger det her, så får jeg faktisk lyst til, inden vi går videre, for vi skal jo lige lidt tilbage igen, men jeg får faktisk lyst til at spørge dig om, hvad har været den største oplevelse for dig i forbindelse med dit arbejde her? Både da du var i praktik på Ugebladet Søndag, det må du gerne tage med, eller Søndag, som det hedder i dag, og Familiejournal. Altså, hvor er det, du gik hjem en gang og sagde, hold nu op, det her, det var altså en usædvanlig stor oplevelse? Et sjovt eksempel, jeg kan give, det er jo, at i forbindelse med nogle af mine almindelige artikler, der skrev jeg på et tidspunkt faktisk et par artikler om en kunstskole for autister. Der mødte jeg en ung mand, som havde fået lov at gå på den skole i mange flere år, end man egentlig skulle, fordi at uddannelsen var så lang, men han fik bare lov at blive ved og gå der, fordi at han havde det godt der. Og så sad han og lavede sine små tegninger, og han blandt andet meget interesseret i 2. verdenskrig og nazismen, og han tegnede tyske uniformer, og han vidste, hvor alle koncentrationslejrene lå under krigen på et kort. Han kunne pege det ud sådan en rigtig autist. Så en dag, der fik han en anden interesse, og det var skuespilleren Ture Lindhardt. Og det var, fordi han havde set Ture Lindhardt i den film, der hed Her i nærheden, hvor Ture spillede autist. Så blev han helt vild med Ture Lindhardt, og fra den dag, der fik han en ny interesse også i forhold til sin tegnekunst, fordi så begyndte han at tegne Ture Lindhardt. Han lavede flere hundrede, måske tusind tegninger af Ture Lindhardt. Og det så jeg en dag over på besøg på den der skole, kunstskolen Rammen. Og så fik jeg den der idé, at det kunne være en måde at få Ture Lindhardt i tale, at de to skulle møde hinanden. Og den var Ture Lindhardt så med på. Sjovt nok, så skulle han lige til i gang med et teaterstykke, hvor han igen skulle spille en autistisk ung mand. Så det kunne ikke passe bedre. Så vi fik Ture Lindhardt til at komme ud til skolen der, kunstskolen, og jeg lavede et interview, hvor de begge var med, både den autistiske unge mand og skuespilleren, og så fik vi jo en fantastisk artikel ud af det, og det var en win-win, fordi at den autistiske kunstner mødte sit store idol, og Ture, han fik i hvert fald en anderledes oplevelse og med en fan, der var noget for sig selv, ikke?
Og han fik nye indtryk til det at være autist, faktisk, sandsynligvis også. Så det er derfor, altså hvad er det, der gjorde det her som den største oplevelse? Fordi du har mødt alverdens kendte kunstnere, alverdens kendte mennesker. Hvad var det, der gjorde det her til noget helt specielt for dig personligt? Det der med, at omstændighederne gør, at man lige pludselig får ideen, og så laver man en artikel, som ingen andre kunne have lavet, altså et scoop. Det er det første, jeg kommer i tanke om, når du spørger. Men selvfølgelig, der er masser af gode oplevelser med især med musikkunstnere og danstopkunstnere i særdeleshed er jo meget, meget imødekommende mennesker og meget nede på jorden, og der var mange kendte personer og såkaldte stjerner, og som kunne lære meget af danstopkunstnere. Det ved vi alle sammen, os der har haft med dem at gøre, at det er jo utrolig behagelige mennesker, som jo egentlig bare er her for at sprede glæde. Ligesom jeg også synes, at jeg er her for at sprede glæde. Og de har været så heldige, at de har kunne leve deres hobby, som musikken så har været også jo, må man sige. Jeg er fristet til at spørge dig omkring det her med at lave scoopet. Altså, er det stadig noget, du er på udkig efter? Fordi jeg kan forestille mig, at det med at lave interviews med folk, på et eller andet tidspunkt må man også tænke, nu kører jeg lidt i ring. Nu er det, det kan godt være, at det så er Jens Hansen den ene dag, og så er det Rikke Fransen den tredje dag, og så ved jeg, nu tager jeg nogle synonyme navne, men hvordan undgår du sådan, at tingene kan køre ring, og er du altid på udkig efter et scoop? Nej, det er noget, der jo bare kommer tilfældigt som en gave, hvis man får sådan et scoop. Det kan måske ske en anden dag, men man ved aldrig, hvornår det dukker op. Så det er ikke sådan noget, jeg bevidst stræber efter. Til gengæld så går jeg meget efter at udvikle mig med opgaverne. Altså jeg går meget efter at prøve nye ting af, som for eksempel nu vi laver de der danstop-videoer, og nu sidder jeg her hos dig. Og tidligere på året lavede jeg en radioudsendelse med Dario Campeotto i anledning af hans jubilæum. Og hans runde fødselsdag. Og den blev lavet til hvilken kanal? Var det til Famitional eller til noget andet? Nej, den blev lavet til lokalradioerne. Det vil sige, at den blev sendt ud til de forskellige lokalradioer, og de kunne så bare bruge den, som de ville. Og det var der nogle af dem, der gjorde. Det var jo også Kalle Sand, som vi snakkede om tidligere, som stod for den radioudsendelse. Han spurgte mig, om jeg ville med på den som journalist, fordi det var jo Dario, som fyldte 80, og der kom en et jubilæumsalbum, en jubilæums-CD, og jeg har interviewet dig jo mange gange før, og han er en utrolig underholdende og sjov mand, som er fyldt med historier. Så det vil jeg jo gerne påtage mig at lave det der. Var det første gang, du har lavet et radioprogram, eller havde du prøvet det før? Nej, jeg har prøvet det et par gange før i min tidlige journalistkarriere. Prøvede jeg at lave et par radioprogrammer, også om musik. Men det er faktisk ikke noget, jeg har beskæftiget mig meget med. Men nu vil jeg fremme med de her ting, inden vi så lige går lidt tilbage. Lad os lige forfølge den her lidt, fordi nu fik du så lige pludselig mulighed for, takket være den her danstop-show i boksen, og lave alt det her med danstop, og du skulle ikke længere kun nøjes med at skrive, nej, du skulle dele mig selv foran kameraet, som du havde drømt om på Journalisthøjskolen. Hvordan opstod den idé? Var det dig selv, der fik idéen, eller er det fordi, at tiderne udvikler sig, så man skal være langt mere fremme i skolen, hvad angår videooptagelser og videoreportager, samtidig med, at man laver artiklerne? Den der udvikling, du snakker om, den var der jo, og den er der jo. Den der med, at man skal ud på nogle nye platforme, og man kan ikke nøjes med bare at være i et blad af papir, for det er interessen daler, og salget falder. Så man skal ud på nettet, man skal lave noget video, man skal prøve nogle nye ting. Så den del er der selvfølgelig. Jeg vil ønske, at jeg kunne prale af, at det var mig, der havde fået ideen til de der danstop-videoer med jakken her på. Men det var nogle af mine kolleger, som mente, at det ville jeg passe godt til. Det var, da vi skulle lave den allerførste udgave af danstop-prisen i Herning. Vi skulle lave noget
ligesom noget larm omkring det, noget opmærksomhed omkring det, og så fandt de på at sende mig rundt og tale med nogle af danstopstjernerne og lave nogle små videoer. Og så var der en, der fandt på, at jeg skulle da have en popjakke. Så hvis vi ikke rigtig, hvad en popjakke var, men vi ringede rundt til nogle skrædderier, og så viste det sig, at det tiende sted, vi ringede hen, det var så Frederiksbergs skrædderi, som så havde noget stof, som det her med guitarer på lager. Og det er jo klart, det skulle der laves en jakke. Vi har lige hallo, danstopvenner. 60 år i musikbranchen, partymusik, danstopmusik, rock. Og nu er der måske nogen, der allerede har gættet, hvem jeg er på besøg hos. Er det den her? Du burde købe dig en kjole og hat. Folk vil gerne have noget at grine af. Du burde købe dig en kjole og hat. Så tror jeg, det glider glat. Jakke, er det så fast den jakke, du har på, eller har du flere forskellige at vælge mellem? Indtil videre har jeg kun den her. Men du håber på, at der kommer flere til undervejs, sikkert? Altså, den er jo godt opbevaret i en montre, ikke? Eller, ej, den er i hvert fald, jeg passer i hvert fald godt på den, ikke? Da regnskabsafdelingen fik regningen på den, der blev min daværende redaktionschef, hun blev ringet op fra regnskabsafdelingen, og så blev der sagt, den jakke må ikke bevæge sig uden for huset. Men du, jeg har slet mærke til, at du har bodyguards med. Jeg troede, du var til at passe på dig, men det er faktisk til at passe på jakken. men den er jo i sagens natur nødt til at komme uden for huset, fordi jeg rejser rundt i hele landet med den. Ja, det er det. Og hvor tit laver du de her ting? Er det en gang om ugen, der skal lave sådan en indslag, og så skal det altid være en form for promotion for den artikel, der så kommer i Famish Journal? Nej, det er ikke med noget fast interval. Det er noget, vi gør, når jeg alligevel er ude og interviewe den pågældende, så sætter vi noget ekstra tid af til så lige at lave en video også. Så det er sådan, vi prøver at slå flere fluer med et smæk. Så man kan sige, til sidst, så nåede du frem til at lave alt det, du godt kunne tænke dig at lave. Du har været popmusiker, du har været punker, du har været skrivende journalist for Famish Journal, og nu er du altså også kommet på skærmen, som du drømte om dengang på Journalisthøjskolen. Hvad har du andre store planer for fremtiden, Johan? Uha, jeg tager tingene en ad gangen, men jeg synes jo, at det er fantastisk med de her sociale medier, og videoerne og min Facebook-side, som hedder Jeg elsker Dansktop, og som jeg også laver i forbindelse med Famish Journals arbejde for dansktopmusikken. Det er jo noget, der kører på de sociale medier, og der er jo meget store, uendelige muligheder der, vil jeg næsten sige. Ikke? Så det er da noget, jeg gerne vil dyrke lidt mere og udvikle lidt mere også. Og nu er du blevet kendt ansigt, og du bliver i hvert fald mere og mere kendt for hver uge, der går, når nu du optræder her og der og alle vejen. Hvordan har du det med lige pludselig at blive kendt ansigt og så blive genkendt rundt omkring formodentlig? Jamen, det kan jeg da ikke få nok af. Altså, det synes jeg er sjovt. Jeg håber, at det bliver mere. Så jeg er glad for, at jeg kan få lov at komme her hos dig også. Ja, og det har været skønt at have dig på besøg her i hele to programmer, og vi kan ganske enkelt ikke noget mere nu, så jeg vil sige tusind tak, fordi du kiggede forbi, Johan Isbrand. Selv tak. Og dermed nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen næste uge. Tak fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you come on in?